Tak for den vejrudsigt, Danny. I hvert fald del af den, der var næsten lige så god, som vejret er i en Morten Korch-film. Og nu skal det altså lige præcis handle om Morten Korch, fordi forlaget Lindhardt og Ringhof har nemlig købt rettighederne til over 100 af Morten Korchs romaner, og de skal nu genudgives. Og så skal filmselskabet Rialto planlægge også at indspille flere film med udgangspunkt i Morten Korchs univers. Og nu har jeg fået besøg af en vaskeægte Morten Korch-fan. Godmorgen og velkommen til dig, Mark Daggaard Møller. Tak skal du have. Hvad siger du til den her nyhed? Jeg synes, det er en rigtig spændende nyhed. Jeg vil lige sige fra start her, at jeg har ikke selv læst de gamle Morten Korch-bøger, men det er da rigtig skønt for alle dem, der elsker at læse dem, at de også udkommer på ny. Du er mest fan af filmene, kan man sige. Det er jeg, ja. Men en glimrende mulighed for dig så måske også at begynde at kaste over bøgerne. For eksempel, ja. Mark, men du er kun 22 gammel. Hvorfor er du så glad for Morten Korch? Jeg husker Morten Korch-film helt tilbage fra min barndom. Dengang de blev vist rigtig meget på tv, og det gør de jo stadigvæk. Dengang var det meget på DR, nu er det mere på TV2 Charlie, men det er skønt stadigvæk. Og der har jeg jo set dem siden dengang og har holdt af at se dem. Efterfølgende, jo mere voksen jeg så er blevet, er jeg jo begyndt at dyrke de her film og interessere mig rigtig meget for også historien bag. Og hvordan det hele blev til, hvordan det overhovedet gik til, at Morten Korchs romaner de blev filmatiseret. Det var jo en lang og sej, trang vej. Men det er fantastiske film, og det er ægte dansk familiehygge. Ja. Men altså, Morten, som sagt, Mark, du er kun 22 år. Hvorfor sidder du ikke og ser serier som Breaking Bad eller Game of Thrones, eller bare sådan noget James Bond, eller hvad ved jeg? Det er et godt spørgsmål. De to første har jeg ikke så meget kendskab til, og de siger mig åbenbart ikke så meget, så jeg tvivler ikke på, at det også er kvalitet. Men det, der giver mig mest glæde at se, det er Morten Korch-film, men også i det hele taget danske folkekomedier. Og så synes jeg jo, at det er en fantastisk genre, og det er den tid, det er lavet i, specielt Morten Korch-film, har en vis charme, den måde, de bruger det danske sprog på. De taler mere tydeligt, men de taler også flere dialekter i de film. Det har også en vis charme, som er helt unik. Og så synes jeg jo, at det er så skønt med alle de her dejlige, i ørefaldende melodier og sange, som er med i de her film. De skuespillere, ikke mindst Poul Reichhardt, der var med dengang, havde jo fantastiske sangstemmer, udover at de også var blændende skuespillere. Så det er altså nogle af de elementer, hvis du skulle fremhæve de elementer, som du savner lidt i nyere film. Hvad er det, du synes, at Morten Korch-filmene har, som nyere danske eller udlandske film ikke har i samme grad? Jeg synes jo, at der mangler i dag flere sange, som vi alle sammen kan synge med på. Og som også jo er blevet kæmpe hits bagefter, at filmen er udkommet. I nyere danske film, der er der jo, som jeg var inde på før, der bliver ikke talt på lige så tydelig måde. Flere ældre mennesker, de synes jo, de ikke kan forstå, hvad unge skuespillere siger. Jeg kan sagtens forstå, hvad de siger, men jeg er helt enig i, at de talte mere tydeligt dengang. Du kan godt forstå kritikken? Ja. Okay. Og så bliver der jo heldigvis lavet folkekomedier også i dag. Mm. Men det har en helt særlig charme dengang, men de er også gode, dem der kommer i dag. Hvor startede den her interesse for Morten Korch henne, Mark? Jeg tror, det må være, som jeg også var inde på før, at jeg har set filmene altid, og altid er blevet betaget af deres stemning og den her hygge og den glæde, der er i filmene. Og det er jo et rart pusterum fra den ellers lidt grå og triste hverdag nogle gange. Hver gang vi ser nyhedsudsendelser, så hører man jo næsten kun om krig, om død og ødelæggelse og økonomiske kriser og alt det. Der er det jo rart, at man en gang imellem kan se sådan en film og drømme sig lidt væk, uden at man selvfølgelig, man tror jo ikke, at virkeligheden er, som man ser den i en Morten Korch-film. Det ved vi alle sammen, at den ikke er. Selvom at anmelderne jo lidt engang sagde, at filmen fik folk til at tro, at det var sådan. Ja. Men, ja, fordi de kalder det jo sådan lidt netop en virkelighedsflugt. Ja. Men for dig er det mere sådan et behageligt afbræk fra hverdagen? Eller det er det helt klart, ja. Og det er jo noget, som alle almindelige mennesker jo har brug for en gang imellem, at kunne drømme sig lidt væk fra den lidt triste og grå hverdag. Samtidig med, at de selvfølgelig godt ved, at det her det er en folkekomedie, og det har ikke noget
med, eller det har med virkelighed at gøre, men det er ikke den præcise virkelighed, vi ser i de film. Det er, man selvfølgelig godt klar over. Hvad siger du så til det her netop med, fordi det er jo mest filmen, der interesserer dig, at Rialto-film nu så vil genindspille mange af de her Morten Korch-film, eller i hvert fald indspille film med udgangspunkt i det her univers. Hvad har du forventninger til det film? Det er svært, hvad jeg skal forvente, men jeg håber virkelig, jeg synes, det er et spændende projekt. Og jeg håber virkelig, at de kan formå at lave nogle rigtig gode nye Morten Korch-film. Det bliver meget spændende, om de bliver lige så gode. Jeg håber, at de kan bevare den stemning, vi kender fra de gamle Morten Korch-film. Selvom jeg ved, at de også vil prøve at gøre dem nutidige, så de passer til i dag. Og så håber jeg virkelig, at de finder de rigtige folk til at lave det. Både folkene bag, altså instruktør og så videre, og også skuespillerne. Har du nogle skuespillere, som du tænker kunne være gode i de her film? Er der nogle favoritskuespillere blandt dem, vi ser i dag? Det er svært at pege på nogen, bestemt. Men det skal i hvert fald være nogen, som har en ægte kærlighed til den her genre, og også elsker de gamle Morten Korch-film, for at de kan lave det så godt som muligt, og kan lave det med en ægte kærlighed til de her film. Det er selvfølgelig også svært at sige, hvem der lige er den nye danske Poul Reichhardt. Vi har jo ikke så mange, som du siger, der synger på den måde i film, som Poul Reichhardt gjorde. Hvis du nu, Mark, skulle anbefale noget Morten Korch til nogen, der måske ikke kender ham særlig godt, og ikke på samme måde kender filmen, som du gør, er der så en film, du vil sige, den her, det er simpelthen kvintessensen af Morten Korch? En af mine helt klart yndlingsfilm, det er Vagabunderne på Bakkegården fra 1958, og det er den, hvor vi hører Poul synge Er du dus med himlens fugle? Det er jo også en kæmpe klassiker. Ja, det er en fantastisk film, det er det. Men jeg ved så også, at hvis man er vild med Morten Korchs bøger, så den her film bevæger sig ret langt væk fra handlingen i bogen. Så hvis man helst vil have, at det skal være nogenlunde, som det er i bogen, så vil jeg sige, at den første, som blev lavet, som havde premiere i januar 1950, De Røde Heste, den ligger sig meget mere tæt op af bogen, og det gør flere af de andre også. Så, og de Røde Heste er jo faktisk den danske film, der har hævet flest danskere i biografen. Den fik 2,5 millioner biografgængere dengang. Det bliver spændende at se, hvor mange de nye film får. Mark, du skal i hvert fald have tak, fordi du kom og delte din interesse med Morten Korch med os. Mange tak. Tak skal du have.